Jeg hedder Carla Jensen. Carla Lindholm Jensen. Jeg er født 7. maj 1908. Så jeg bliver jo 100 år i år. Så nu er jeg ved at være gammel. Er du gammel? Ja, jeg begynder at hjælpe nu. Ja. Men lad os nu se. Nu håber jeg heller ikke, at jeg skulle blive her så mange år mere. Nå. Men så længe man er nogenlunde frisk, så er det jo godt nok. Du ser da frisk ud, synes jeg. Ja, jeg har det også pænt. Ja. Det har jeg. Ja. Det kan ikke hjælpe at sige andet. Hvis du skulle fortælle et eller andet fra din ungdom, prøv at fortælle et eller andet fra din ungdom, du synes er sjov. Nej, det var ikke som nu i dag. Dengang, der kom man ikke så meget ud. Gjorde man ikke det? Nej. Nej. Ja, vi gjorde i hvert fald ikke. Min far passede meget, meget på os. Ja. Vi skulle ikke ud. Nej. Nej. Ej, lidt ud kom du vel? Ja. Ja. Men vi havde dejligt. Jeg har haft et godt, rigtig godt hjem. Ja. Barndomshjem. Og ungdom. Ja. Og har haft det ret. Det var dejligt. Ja. Hvordan synes du, de unge mennesker er i dag? Jamen, de er sikkert gode nok. Men de er jo på en helt anden måde. Hvordan er de på en helt anden måde? Jeg tror, de er mere frigjort. Ja. Det tror jeg virkelig. Ja. Og de tør måske også mere, end vi tror, ja, da vi var unge. Ja. Jeg er ikke sikker på det. Nej. Men jeg ved som ikke rigtigt. Ja. Men det er sådan noget, da. Hvad får du dagen til at gå med? Den går hurtigt for mig. Jeg står op kl. 7. Ja. Så laver jeg kaffe og sidder her. Og så hen på formiddagen kommer lige til et smus, så snakker vi lige lidt. Og så går hun i byen, og hvis jeg skal handle, så handler hun for mig. Og så får jeg jo tørt det støv af, og så kommer der en og redder min seng. Det er det eneste hjælp, ja, jeg har. Det er, der kommer en og redder sengen. Ja. Den klarer jeg selv. Ja, det var da luksus. Du bor også i en dejlig lejlighed med en flot udsigt. Ja, det er, jeg er glad ved at bo, og vi har det godt. Ja. Det har vi. Du må have mange tak. Du må have mange tak. Tak for det. Selv tak. Det var godt.